Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Det er et godt træk, og et venstrebenspark, og den sidder helt op, hvor den ikke kan komme længere. Anders Christiansen, der laver sit bare andet sæsonmål. Nej for et drøn. Og så kommer den til Anders Christiansen. Fantastisk sparke med venstre. Den. Og fantastisk første berøring, den her, hvor han vipper den væk fra Wirtz. Ja, og får. Og så hopper den lige en lille smule, ja. Så den får lidt ekstra. Der er en lille knold, på trods af det er kunstgræs, eller hvad? Det er han har haft nogle dejlige spark fra distancen i løbet af sæsonen AC.